Vi skal nu prøve at oprette en kupon i Feedme. Med kuponer kan du flytte rigtig meget salg og få flere kunder ind i din butik, og kuponer er derfor en rigtig, rigtig god idé, når du har nogle folk, der har dit stempelkort i Feedme. For at sende en kupon skal du være premium-bruger, så har du godt gang i Feedme. Er du ikke premium endnu, så overvej det. Du kan altså gøre rigtig mange gode ting med kuponer. Nu kan du i hvert fald følge med her, uanset om du er Classic eller Premium. Når du er logget ind på dit dashboard, dit Feedme dashboard, så klikker du på My Coupons. Der får du en oversigt over kampagner, som du allerede har kørt, hvis du har kørt nogen. Men ellers så klikker du på den grønne knap, der hedder Create a New Coupon. Og det vi så kommer ind på her, det er, at vi simpelthen opretter kuponen lige med det samme, og kan følge kuponen, som vi opretter. Allerførst så spørger den, hvad er det for et kort, hvis du har flere kort. I det her tilfælde vælger vi lige det bonuskort, som vi jo oprettede i nogle af de andre videoer. Hvis du har flere butikker tilknyttet dit bonuskort, så kan du også specificere, hvem der skal have den her kupon, om det er til alle dine butikker, eller om det er til specifikke butikker. Og der er så systemet lige at finde ud af, hvor mange butikker du har tilknyttet. Hernede under, så vælger du så at skrive en titel, og det kan så i det her tilfælde være loyalitetsbonus til vores dejlige kunder. Sådan der. Og short description, hvad er det? Besøg vores butik inden for denne uge, og få 50% på alt, for eksempel. Det er altså en kort beskrivelse af, hvad det er, dit tilbud gælder. Så vælger du hernede en periode, som det kan være her, vi sætter den lige til en uges tid. Og så kan du lave en thumbnail, altså et lille logo, som du sætter på din kupon. Hvis det skal være noget andet, du kan se herude i siden, der bruger vi vores grafik fra vores bonuskort. Men i det her tilfælde, så vil jeg gerne lige sætte et smart lille ikon på, et logo på her, som går ind og siger, at der er rabat. Som du kan se her, sådan en lille kupon, og så kan du se her under vores profil, der kommer det der lille logo, og vi har også et billede, vi gerne vil sætte på, og det sætter vi på der. Og hele tiden kan vi følge, hvordan vores kupon ser ud i telefonen herovre i siden. Så er der en lang beskrivelse af, hvad er det, hvis du har en lang beskrivelse, et eller andet, og igen kan du se over i siden, at vi kan se, hvordan kuponen ser ud, når den kommer ud i butikken. Der kan også være en terms of condition, kan ikke kombineres med andre rabatter, for eksempel. Det styrer du helt selv. Og hernede i bunden kommer den så og viser, hvad kommer det til at koste at sende den her kupon ud. Og det er alt efter, hvor mange følgere du har valgt. Nu har vi ikke nogen på vores bonuskort her, så vi kunne jo så måske passende lige tage vores demokort i stedet for, hvor du kan se, at vi har 94, der følger vores demokort. Ikke fordi de kan få nogen fordel på det, så det ved jeg ikke lige hvorfor, men det kan de nu engang gøre. Så kommer den helt automatisk op og fortæller, hvad er egentlig totalprisen af det her. Der er 94 brugere, og vi giver 0,10 eurocent, altså 75 øre per modtager, der så får kuponen. Vi kan også gå ind og specificere det ud fra butikker og sige, jamen, er det Odense, er det København eller Aalborg, som skal have den, eller er det alle butikkerne. I det her tilfælde, så vælger vi alle butikkerne. Og sidst men ikke mindst, så kan du også lave en notifikation, som du sender, når du laver den første dag, som kommer i vores notifikationstekst. Så her kan vi skrive nyt, fantastisk tilbud fra Feedme. Sådan der. Og hvis du er i tvivl om, hvordan en notifikation ser ud, så er det altså sådan her, det er i vores notifikationscenter, hvor der kommer en besked til alle brugerne. Og sidst men ikke mindst, så kan du også lave en out-of-app notifikation. Det vil altså sige, at selvom brugerne ikke er i Feedme, så popper den op på deres telefon. Og hvis du siger ja til det, jamen så koster det 75 øre mere, og så er det den her tekst heroppe, der bliver vist på telefonen, uanset om de bruger det eller ej. Og du kan se her, at vores 94 følgere, så er der 71, som har på deres telefon, at de kan modtage en out-of-app notifikation, og hele tiden kan du se, hvad vil den her kuponkampagne koste mig samlet set. Når du siger save her, så bliver kuponen sendt. Slut færdig. Og nu vil jeg ikke lige belemre dem her med en, så jeg tager lige den her med 0 følgere på i stedet for, så jeg kan vise dig det. Så nu siger jeg lige save. Og så går vi simpelthen ind og laver betalingen med det samme, og så bliver kuponen sendt ud. Enkelt og nemt.